er et projekt, vi kører i samarbejde med Karneval i Aalborg og Studentersamfundet, hvor vi har inviteret alle vores studerende til at designe og bygge en karnevalsvogn, som skal deltage i karnevalet her i maj måned i år. Det bedste, det er jo at være sammen med nogle dejlige mennesker og virkelig få bragt virkelig få et godt projekt frem og sige, når man er færdig med projektet, så sige, øj, det var fandme et godt projekt. Det må være det bedste af det hele. Lige nu der er jeg i gang med at lave nogle håndjern til vores præsentation. Vi vil præsentere et fanger-politiopgør. Nu har vi jo verden på hovedet, så vi spekulerede på, om man kunne lave nogle politimænd, der var i fængsel, og så en hel masse fanger, som rendte rundt udenfor og havde det vildt sjovt. Lidt modsat den verden, vi lever i nu her. Så det er egentlig det, vores projekt går ud på. That's the generator and the yeah. Is it going to be a cast? The spirits of childhood. The spirit of childhood. This one? No, this. I heard this event by accident and think taking part in such of activity is a good opportunity for me to get access to the traditional Danish culture. And I can use my talent, use my imagination to design my own things and communicate with students from different parts of the world. It's a good opportunity for me to meet people, to use my talent. That's great. Uddannelse er mere end bare at læse på universitetet. Det handler også om at få det sociale aspekt med. Og så gør vi det, fordi at vi rigtig gerne vil have en bedre integration mellem vores danske og internationale studerende. Altså jeg synes, vi skal holde bare learning seriously affects your brain. Do you take it too far? Og jeg synes, det er en meget fed, altså en meget sjov og en meget god idé, at vi også som studerende har mulighed at få være med i sådan ting og designe en karnevalsvogn. Og jeg synes, det er en meget god måde at gøre det på, at gøre det som en konkurrence, for da det gælder virkelig, at du er den bedste vogn, som bliver lavet. Må jeg stille et papir? Jeg tænkte, det ville være et super godt tilfælde at få lavet nogle ting sammen med mine studiekammerater og være lidt kreativ. Og så tænkte jeg, at det ville være et meget godt arrangement, fordi de holder fest om aftenen, og det ville være noget mad, og ja, et godt oplæg. Og få være en del af karnevalen, fordi jeg kan godt lide at have lidt sjovt og klemme ud og alle de der ting. Yeah. Car and snake and. Or maybe we can put only three in the middle and That's the rainbow one, tak? Så der har vi 2 graderinger der indtil. Den her, det skal sådan hænge ned bagved. Netop. Og så når man skal ind i vores flåde her, så skal man igennem Så skal man igennem? Yes, præcis. Yes. Hvordan forklarer I temaet Upside Down? Jamen altså, vi har jo ventet til at være Atlantis. Fordi det er jo en verden under havet. I dag har vi jo idéudviklingsproces. Det vil sige, at vi har 18 grupper, der har siddet siden kl. 10 formiddag og udviklet idéer til, hvordan sådan en karnevalsvogn skal se ud. Og så senere i aften, så finder vi ud af, hvem der vinder. Og vinderen får jo så lov til at bygge vognen også, og det kommer til at foregå 6 eftermiddag og aftener. Og så ender de jo med at stå på deres fantastiske karnevalsvogn i paraden om lørdagen. So we have a typical Danish Viking ship. We have a team which is called Upside Down. So some candies, chocolate, the kind of things which remind you of that time when you didn't care about anything, you just want to feel free. Just when in your childhood you felt that mom and dad is there, so everything is going to be okay.
drums, what hairdos! Can we see group number 5 approach the stage, please? A lot of girls and some guys for you this evening, I think. Alright, the reason why we chose this project to be the winner is because it holds potential. It's not a final developed concept, but we see a lot of improvements and great things about this.